Der er mange, der spørger, altså lever du af det? Er det et rigtigt job? Vi er fuldt booket, og der er ikke nok timer i døgnet. Vi er meget taknemmelige. Det er fuldstændig fantastisk. Jeg hedder Melanie, og jeg er 23 år, og sammen med Nikki har jeg vores egen hundehave. Der er også folk, der kalder det en hundebørnehave, men vi kalder det hundehaven. Det er ligesom en privat hundepark med en fast flok hunde, der kender hinanden rigtig godt. Jeg havde planer om at skulle på universitetet, men nu var jeg så heldig. Så tilfældigvis så kom et hundelufterjob ind i mit liv, og jeg fik bare blod på tanden for at gøre det professionelt. Jamen, nu skal vi ud og hente hundene. Hej, Jytte! Ja, hun er klar. Godt, min pige. Og hej, Buller! Jamen, så er vi afsted. Hver dag har vi mellem 23 og 27 hunde. Nissa, Jytte, dygtige Buller har hoppet i flyverdragten. Nikki og jeg, vi har virksomheden sammen. Det er rart at have en sparringspartner, og altså, vi taler jo i telefon sammen 4 timer om i døgnet. Ja. Nå, prøv lige at se. De soler sig lige. Hej. Og nu, 4,5 år efter, så står jeg her og har min egen virksomhed sammen med min bedste veninde. Og ja, det er fantastisk. I hundehaven, der er bare masser af tid og plads til at hygge sig. Kom, Hubert. Vi træner også med hundene. Vi implementerer nogle regler, som hundeejerne også kan tage med sig derhjemme. Så Nikki, hun har hundene dernede, og nu kalder jeg på dem. Og når de så kommer over, så belønner jeg dem. Så kommer de rendende. Tjek, de er... Vi er jo ligesom pædagoger. Vi giver feedback til forældrene og hjælper dem med at få den ultimative trivsel. Både i hundehaven, men også i deres eget liv med deres hund. På nuværende tidspunkt kan jeg ikke forestille mig at lave noget andet. Jeg elsker det, jeg laver, og jeg har ikke nogen planer om at stoppe med det. Jeg håber på, at min historie kan inspirere andre til at følge deres drømme og deres passion. Uanset hvad det er, så er det vigtigste bare at gøre noget, som gør dig glad. Og det ved kun du, hvad jeg er. Skal du hjem igen? Godt.